Kan man bil, så har alle lys tændt i bilen. Yes. Whole lot of money, smoothie and Benz, så kom i en kolli. Hun siger mig begge, man cut up i sunny. Okay, hold the fan for. Tror jeg igen, skal de to. Sunny, leaders, de gjorde, hvad de gjorde til at komme i. Snakker ikke til dem, whole lot of money, I'm blessed. Hvad så derude? Velkommen tilbage til endnu en vlog. Lige nu så pakker vi bilen. Hvorfor gør vi det, Oscar? Fordi vi skal afsted mod Aarhus igen. Ja, igen. Så Spille noget fodbold. op og spille noget fodbold. Jeg skal se noget fodbold. Jeg skal se noget fodbold. Og så skal der ske lidt mere. Ja, der er i dag, det er søndag, klokken er sådan 8 et eller andet, og så kører vi mod Aarhus, så har vi stævne, vi skal spille 4 kampe, så det bliver fint, og så har vi hotel booket til efter, og så til 2 dage, fordi mandag og tirsdag, så skal jeg prøve træne igen. Så det bliver sgu da spændende nok jo, altså så skal vi bare lave alt muligt fiser, vi lavede. Det bliver sindssygt. Ja. Og bilen er pakket, som I kan se. Vi har de ressourcer, vi skal have med. Vi har Dior-tasken, sko, computer. Jamen, vi er sgu fucking set. Og så opdater vi jer gennem tiden. Peace out. Okay, vi er i Vejle nu. Der er fin udsigt her. Fin udsigt. Jeg har også arkitekturen dernede. arkitekturen. Hvad hedder det? Klokken er 9:21, og vi har cirka en time tilbage til... 50 minutter tilbage til Aarhus. Og I skal lige høre det her. Vi er i gang med at cook beats i bilen. Det her, det er introen til en banger beat, og hvor jeg skal lave noget banger ting på. Og som I kan se, vi har ikke Evnut med den her gang, fordi han sov så meget, han fik det der koma, eller hvad fanden det hedder, NFC, eller hvad fanden det hedder. Pisse irriterende. Ja. Fucking dogne skid. Fuck dig, Evnut. Pisse dovent. Helt vildt jo. Jeg hader dig, man. Oprigtigt. Det er kun dogne mennesker, der går i koma. Ja, bro. Og fuck dig, Evnut. Du kan ikke på ferie med mig, man. Fucking idiot til Rumænien, man. Ja. Vi er på vej til Rumænien lige nu, man. Ja, oprigtigt. Ja, bro. Fuck dig, Oprigtigt. Ja, bro. Fuck dig. Fuck Younes, bro. Fuck you godt på Younes. Update. Vi er ankommet til stævnet. Hassan er klar. Get it out. Han starter på bænken. Ja. Hvorfor? Fordi han er lort. Nej, fordi han er elendig. Han kan ikke finde noget fodbold. Derfor så fik han ikke lov til. Ja, vi kom... Det er fucking Evnut Matussis skyld, mand. Fuck dig, Evnut. Oprigtigt. Fordi han ligger og sover. Ja, vi kom lige lidt for sent. Må ikke om han bliver skiftet ind efter 2 minutter eller et eller andet. Nej, det gør ikke. En halvleg. En halvleg? 2 gange 30. 2 gange 30. Første kamp er om sådan noget... 25. Okay, så en halv time. Status er nu. Kampen er begyndt. I dag 22 minutter. Ja. Vær klar! Der 2 minutter. Ja, så det bliver en lang kamp der. Den kommer igen. Ja, den kommer igen. Kig. Godt lavet, P. Du gør det bare, P. Du gør det bare, P. Du gør det bare. Hak. Du gør det bare. I gør det bare. Helt ud! Godt spillet, drenge! Cody, lav en update. Det er ikke så godt. Vi laver alt for mange frispark, og så... Alt for mange frispark, dum fejl. Ja, vi skal lige tage lidt mere sammen. Vi har coaches' secret weapons herude, så we ready. Gå med mig, mor. Shawty wine slow. Ga niet weg hier. Jij bent shy, yo. Dribbelen, laat me dribbelen. Laat me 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 dribbelen. Als ik vraag of ik single ben, dan is dat een lastige situatie. En als je wil weten waar je vrouw is, ik heb de gebati. Dit is voor al mijn dribbelaars met de actie als Olysee. En als ze komt met een vriendinnetjes, moet je weten bij on my way. Ben op kast, man. Girl, let me know of je aan kan. Jij bent vet, is een bad man. Dus niemand hoeft te weten wat hij waakt, man. Dribbel, ik dribbel naar binnen. Baby girl, breng je vriendin. Ik ben met all of mijn nik. Dus kom goed. Doe niet als Hassan, maar dribbelen. Vi var 2-0 halvleg, så var vi 2-1 til halvleg, og så kom jeg ind i halvlejen og nogle andre om, og så scorede vi til 2-2. Eller jeg scorede til 2-2, ikke? Jo, jeg scorede til 2-2. Langskud. Her kommer klip.
Ja, flot mål. Flot mål. Og så stod der 2-2, og så skruede jeg ind til 3-2, og så skruede jeg igen til 4-2. En lille dribletur. Lille dribletur. Det var sparket op i nettaget. Ja, op i nettaget. 3-2-1. Wow, Det kan man sige. Der kan man sige. Så vi endte med at vinde 4-2, og nu allerede et kvarter efter skal vi spille igen. Der står 0-0 lige nu. Hasta que me oye, oye, pelele. Te crees que es muy fácil nombrar a la L. Si sabemos que tú no llegas a los niveles. Y nosotros os pusimos a vosotros los cheles. Los primeros cheles. Pelele. Te crees que es muy fácil nombrar a la L. Si sabemos que tú no llegas a los niveles. Y nosotros os pusimos a vosotros los cheles. Los primeros cheles. Para. Cuando me ven de frente ya me dicen para. Cuando me ven de frente ya me dicen para. Cuando me ven de frente ya me dicen para. Ya me dicen para. Pelele. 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 Alright. Vi laver update fra på afstand. Foran 3-0. 3. 2. Nej. Har vi scoret 3? 3-0 til ham, tror jeg. Ja. Shine er købt. Han er helt færdig. Det bliver mig, der tager bilen og kører. Uden at sejre. Sådan, lækker det ind i gå. Det er evnets skyld, bror. Det er altid evnets skyld, bror. Hvad så derude? Energien er lav fra min side af. Oscar, hvad med dig? Energien skal lige op og køre igen. Ja, vi er lidt hangry lige nu, eller man siger, fordi at, vi mangler mad i kroppen, i vores fordøjelsessystem. Ja, men altså, vi vandt hele stævnet. Jeg fik lavet 3 mål i det hele på 4 kampe, 2 assist. Det er jo meget fint stats, vil jeg selv sige. Udmærket. Ja, udmærket jo. Og nu min ben er fuldstændig træt, så jeg får Oscar til at køre bilen, så vi ikke crasher. Det er jo noget, jeg skal ske, ellers så får I jo ikke sådan nogle vlogs her, som I selv har. Planen nu, det står på at ramme noget mad nede i Centrum City, og så efter det, så skal vi ramme hotellet, som vi lige laver roomtour på, fordi at det er sgu lidt specielt hotel, det får I sgu lige se her lidt senere. Peace out. Yes, post-workout. Post et eller andet khara. De har sgu da sindssygt udstyr her. Hvad sker der lige? Det er ikke de samme vægt. Nej, den er lidt større. Kan du se bredden, diameteren på den? Den er lidt større end diameteren på den. Okay, hold the fan form. Men det er fandme i år. Unit! Og så har vi nogle boys derovre, der spiller bare lidt basketball. De hygger livet igen. Ja, snaber. Sådan som mig, men vi cutter den. Cut. Og hvad så derude, som I kan se? Vi er på vej lige nu til hotellet. Vi skal gå cirka 19 minutter i alt fra der, hvor vi har parkeret vores cykel. Nej, ikke cykel. Hvor vi har parkeret vores bil. Så det er en lang gåtur, kan man sige. Vi får nogle kilometer ind i hvert fald. Nogle skridt ind, kan man godt sige. Ikke? Ja. Vi er fucking fed. Jeg kan ikke gå mere. Nej, bro. Så skal vi lige ramme Føtex først. Ja, Føtex for lige at hente nogle provianter, som man nu siger på god gammel dansk. Så vi kan have det med i hotelrummet. Yes, sir.
Så derude. Ny dag. Vi har sovet lort. Det så fucking elendigt. Der er en eller anden mand, måske ham der går lige derovre, som der er snorket højere, end jeg nogensinde har oplevet nogen snorke. Virkelig som en, du ved, som om det var et monster. Det er rigtigt. Sådan der ved at sluge sig selv. Der var heller ikke noget aircondition. Der er ikke noget udluftning. Og hvis man trækker gardinet sådan derfra, så kan alle folk, der går forbi en, se en. Så ja. Men maden, den skuffer sgu ikke. Jeg har ikke smagt endnu, men jeg har sådan noget dulce leche eller den fra Argentina. Så brutalt ud. Karamelsmag. Men ja, altså... Ja, vi døde. Vi døde egentlig. Ja, det er fandme varmt. Det er sådan, man kunne ikke fucked up. Man kunne ikke sove. Men dagen står på mad. Og så står den på svømmehallen. Det bliver lidt svært at få klips derfra, tror jeg. Men vi kan filme den udefra. Og så står den på noget mad sikkert. Og så fodboldtræning. Og så er der en ny dag. Peace out. Update status. Vi er lige nu gået ud i byen for lige at gå lidt efter morgenmad. Fedtsen er der. I kan se, stilen er lagt i Aarhus Centrum. Vi går herinde for lige at gå i magasin, eller hvad det hedder. Ja. Peace out. PT status. Vi er i magasin, og Oscar skal lave et outfit til mig. Så det bliver sgu da fedt nok. Så det bliver ikke... det gør vi sgu. Jeg skal lave et outfit til mig, og så får I at se, om han har cooked eller ikke har cooked. Lige om lidt. Then they pray make a ball and stagger, so I'm moving cloak and dagger. Might see me in a black bandana in a Lambo with Joey Zaza. Diamond teeth with a bucket full of rubber, no shirt looking like a namo rubber. Since I started, they carry my matter, no be down, we go scatter my dada. Ej, vi er på vej til svømmehallen nu. Og så skal jeg så ramme træning bagefter. Klokken den er 16:52, så vi har halvanden time I svømmeren, ja. i svømmehallen. Og så skal jeg så ud og cook. Og så fanger vi noget mad på Sydfugl bagefter. Forhåbentlig. Hvis vi når det, så står den måske på noget fodbold senere igen. Yes, sir. Yes, sir. Wine. Og så derude, som vi kan se, så ligger vi sgu i bilen, fordi at vi har købt billetter til svømmehallen ved Lysing svømmebad, men det er åbenbart fucking lukket eller andet. Der er åbenbart træning eller andet for børn derinde, så der kunne vi ikke komme ind. Så vi har fandme givet op på at lede efter noget andet, fordi vi har kørt hele vejen herud til Lysings ting, hvor jeg også skal træne klokken 19, så om 2 timer. Så vi magter sgu ikke gøre noget andet, så vi ligger sgu bare i bilen og chiller. Ja, det er vi nærmest nødt til at gøre. Fandme nok lort. Fandme skuffende. Ja, vi må se om vi kan tage der forbi i morgen i svømmehallen, fordi det er fandme lækker lige at tage i svømmehallen. Sir. Jeg sidder derude. Der er stort smil på mit fjes. Det kan jeg vide på. For det første, fordi der er mad, okay? Der er god mad. Jeg kan godt lide. Jeg har filmet, jeg har set det. Bare lige lidt mere intim version, ikke? Kom. Check it out. Vi har. Jeg synes godt, kig her. Det er aftalt. Det er aftalt. Og kig out. Og ja, gas og brutalitet. Nå, men hvad hedder det? I har fået at vide, at vi ventede på, at jeg skulle træne bare igen. Faktisk meget god til træning i dag. Og så var det efter træning, så var jeg på vej ned i omklædningsrummet faktisk. Det er overrasket. Så var det, at jeg har ikke fortalt dig det, så var jeg på vej ned i omklædningsrummet med ham der bugte. Så snakker jeg engelsk med ham, ikke? Så lige så håber jeg hører sådan træner, han råber, Azar, ikke? Og så vender jeg mig om, så går jeg ned mod ham. Så går jeg forbi en af spillerne, så siger han sådan, fuck shit, det er ikke godt det der, ikke? Og så siger jeg, fuck, jeg håber ikke, det er noget dårligt, ikke? Så går jeg ned til træneren, han holder sådan rundt om, og så siger han sådan, hvordan ser resten af ugen ud, ikke? Og så sagde han sådan, du kommer igen i morgen, ikke? Og så sagde jeg, ja, fordi vi er overnat på hotel, så jeg er i byen og sådan noget. Og så sagde han, og så torsdag sagde han, torsdag der kommer jeg ikke. Så sagde han, men det er helt fint. Jeg vil meget gerne have dig til at spille lørdag, ikke? For der starter første Danmarks kamp lørdag. Så
Så jeg vil meget gerne have det til at spille lørdag, så jeg vil gerne have det ind på holdet så hurtigt som muligt. Og så, pokalkamp mod AC Horsens Superliga-hold. Det gad han også have mig med på. Så jeg gad godt have, at jeg skulle hurtigst muligt ind på holdet, på holdkortet, du ved, det der med tilmeldelser og kontingenter og den spillercertifikat fra rykket rundt. Ja, det er fucking brutalt. Jeg er fucking på holdet. Jeg har brug for 3 prøvetræninger, 1 års skade, kommer på et hold, som har spillet 3. division. De er lige rykket ned fra 3. division, så jeg skal hjælpe dem op i 3. division igen. Det er en crazy vlog, det her. Det er fucking sindssygt. Kom, vi skal lige... Han ligger... Ham er ikke op. Han ligger sindssygt performance. Han kommer på kanten, ikke op. Der ligger en dejlig lille trivella hele vejen nedad. Anden vej, fordi han er venstreben. Ligger perfekt. Og skal ikke huske, hvad der skete efter. Men det var fucking luksus. Han ligger den bare. Han ligger den bare. Han ligger standarden. Det er fucking lækkert. Det er ikke at sige. Hvad hedder det? Vi skal lige nyde vores mad og sådan noget, og så opdater vi her gennem tiden, og så... Ja, ses i går. Peace out. Good morning. Klokken er 8:52. Jeg står på morgenmad. I nat, jeg sov faktisk okay. Ikke engang for lige. Jeg er sådan low-key frisk lige nu. Jeg er glad for jer. Ja, men jeg blev tortureret igen. Dagen står egentlig bare på morgenmad, og så tjekke ud. Og så hvis det der svømmehal lort er åben, så er det det. Fordi at i går, ja, altså bare spille penge. Ja, hvad mere? Ja, og så træning igen senere. Morgenmad her. Jeg kan ikke snakke på menuen. Gendashi. Status, det er at cykler min kuffert her, fordi at vi skal skynde os ind til parkeringskalenderen, da vi skal betale ekstra, når klokken er 10, fordi vi har kun booket til klokken 10. Så det er fandme ikke godt. Ja. Fandme så at cykle min kuffert. Anytime me I shoot my shots, I swear me I never miss. I got too many beats on my neck, me they let my breathe. Not be today we come, we not get some conversation where we never gist. If you not let Charlie, you they miss. Rap to cannabis. Somewhere let me give it from the back, babe. That's how I go slap it from the back like a blank, babe. So I went plan B, plan went for blank, babe. Baby not they want your back like your bank, babe. You know your body pack well like glory. Sexy GH girl looking for it. I just can't see her looking for me. Hvad så derude? Det er ved at være ved enden, eller hvad man siger, enden af videoen, enden af vloggen. I kan se, altså, jeg er ved at gro skæg, så lang tid har det strækket over det her, fordi at fucking ved at blive en gammel mand, kan man sige. Men hvad hedder det, vi er på vej nu. Træningen done. I dag, og træning, mine ben, de er fucking tunge. De syder helt vildt, og det er måske fordi, at jeg spillede 4 kampe søndag, skulle træne hårdt mandag, og så skulle træne igen i dag. Og med 0 søvn og fucking, jeg ved ikke hvad, så er det lidt svært at træne ordentligt, men jeg formår stadig at gøre det fint og sådan noget, træne godt. Ja, så står den på lige nu. Vi kører til Rema, nej Netto. Vi kører til Netto, køber lidt provianter, lidt hydrering til kroppen, ja. Men ja, det er ved at være slut på den her vlog. Vi opdaterer lidt på vej hjem af også, og lige laver en afslutning og sådan noget. Men så skal I selvfølgelig huske at like og subscribe og sådan noget. Oscar, put lige det der like og subscribe frem. Ja, tak. Bling, bling. Ja, tak. Iskoldt. Men ja, hvad hedder det? Det har været en fornøjelse selvfølgelig. Jeg håber I vil blive ved med at se vlogsene. Sådan noget der, det ved, på vej op i, hvad fanden siger man? I vlog status. Journey. Præcis. Og så selvfølgelig følg med, fordi der kommer videoer af mine kampe og sådan noget her i Lysing, fordi jeg er jo ny spiller i Lysing. Jeg skal også putte billedet ind af min signingsting. Vi er klar, vi laver sådan 3-2-1. Fuck, jeg ser godt ud. Fuck, jeg ser godt ud. Skriv lige 2 i chatten, hvis jeg ser fucking godt ud. Ja, må godt ud. Hvad hedder det? Men ja, så altså... Lille teaser, måske Horsens kamp, Superliga kamp, kommer til at være en vlog af. Sådan en hvad fanden hedder det? Pre-match.
I ved, en kampblok-dag, pokalblok-dag af AC Horsens. Det kan være, der kommer sådan en, ja, hvis I selvfølgelig vil se med. Men jeg tror, vi kører forkert. Ja, vi kører forkert, så vi vender lige. Men ja, peace out. Derude, jeg skal ikke lave en Evenut special nu. Ja, fordi jeg tænder sgu ikke SOS, som Evenut gør. Evenut, din fucking bus Adam. Tag hjem og sov til Rumænien. Hvad hedder det? Ja. Vi er Haderslev. Vi er Haderslev City Town. I kan se i Damparken. Det har fandme været en fornøjelse derude. Hvad kan man sige? Hvad kan man sige? Det har været en fornøjelse, en fucking sindssyg vlog. Der er sket mange ting. Ja, husk like, subscribe og så videre. Vi ses til næste video. Ja. Det bliver kun vildere herfra. Det bliver kun vildere herfra. Det bliver oprigtigt kun vildere herfra. Det bliver kun vildere herfra. Hvad kan man sige? Altså, det bliver kun vildere herfra. Næste vlog. Det er måske en day in the life med match eller andet. Det kan være sådan noget der. Match day vlog. Så det skal nok blive brutalt. Ja, så vi vil bare sige see you later alligator. Fuck dig Evenut. Så godt. Aldrig været god til kemi, men med dig jeg er et geni.